Hvad så alle sammen? M4'erne her, og vi er tilbage med mere Last of Us. Vi skal levere Ellie hen til nogle Fireflies, og det er egentlig bare det. Så vi skal egentlig bare igennem den her by. Og hvad vi har fået at vide, så burde vi kunne gøre det inden solen stop. Ja, men jeg ved ikke, hvor vi skal hen, så jeg går ud fra, at det vil tage længere tid. I guess this is what these buildings look like up close. I guess. Oh, zombie! What the hell was that? Tess, you hear that? Yeah. Sounded pretty far away, though. Shit. Are we safe? Nej. For now. Come on. Nej, vi er ikke i vi er ikke i sikkerhed. Jeg går ud fra, at vi skal igennem bygningen her. Over here. Som i den der herover eller hvad, eller den her. Okay, ikke herover. Ikke den vej, ikke spring ud over. Det virker som en dum idé. Og wow, vi kan se muren, det der. Det er ikke et sted, vi har lyst til at være, selvom det er meget renere og mere end der ødelagt den herover. Men vi skal ikke derhen endnu i hvert fald, så dør vi. Er det her ikke bare at hoppe ned, hvor vi var før? Jo. Så hvis ikke den vej... Hvor så... Det er et godt spørgsmål. Hvor skal vi hen? Ah, måske den her vej. Hallo? It's been ripped apart. Body's pretty fresh. Is that bad? Yeah, it might be. That's not yeah. Bad. Hvis det er frisk, så betyder det, at han lige er blevet dræbt. Og det kan betyde, at der er zombier i nærheden. Det er så... Ja, jeg tænkte nok, at der ville være ting et sted. Så hvornår kan jeg bruge alle de her reservedele? Hvornår finder jeg en af de der workbenches, de nævnte? Hvad er det her? Og vi er 2023, aktionsdato. Ja, ja. Ankom til positionen. Det der ingen kontakt ved landingszonen. Flyver patrulje vestpå mod bymidten. Ingen kontakt... Ingen kontakt. Ingen forpulede kontakt. Mening at what er melder om visuel adduktiv kontakt med en sexsvampsinfektion i anden fase nær den sammenstyrtede kontorbygning. Rykker ind for at undersøge nærmere. Kontakt med flere inficerede. De der døde i kamp. Rendt over indfald tilbage til kontorbygningen. Ja. These guys died waiting for backup. Samle op. Ja, og vi får ingen backup, så vi burde bare komme væk. Clicker. Jeez. What's wrong with his face? What years of infection will do to you? So what, are they blind? Sort of. They see using sound. Hvis vi skal igennem den dør, hvad er der så heroppe? Yes, tænkt nok. Jeg vidste, der ville være ting et sted. Men igen, hvornår kan jeg bruge de her ting? Jeg vil gerne... Jeg tænker, at jeg får nok endnu et våben først. Når efter vi har leveret Ellie, og vi kommer tilbage til deres lejr, og jeg får våbnet, så der vil jeg kunne begynde at opgradere ting, går jeg udefra. Okay, så hvis vi hører kliks, så skal vi... Var det løb, hun sagde? Old building feels like it's about to fall apart. Åh, nye evner.
max helbredere. Og lytte afstand kunne måske være god. Hvis for ikke snivmest. Er der ikke... Åh, det er her, jeg kan se alle mine ting. Ja, ja. Ah, jeg bruger dem der til at lave kniv med. Okay. Jeg kan lave medkits. Men jeg har ikke nogen af de her ting. Fremstillingens hastighed. Måske kunne dem være gode. Jeg kender på, at max health vil være bedst i øjeblikket. Jeg kan ikke forestille mig, at de andre vil være så brugbare. Samler bare de her ting. Tag dem. Ja. Vi skal bare væk. Så simpel er det. Give me a hand with this. Jeg har hørt klik, Inge. Jen, hvorfor hørte vi ikke klikken før? Jeg kigger altid efter supplies. Men du gjorde intet. Hvad ved du om det? Alkohol, det skulle jeg vist bruge til at lave medkits ud af. Jeg ved, at det første hjælpskasse er låst op. Get the hell out of here. Jeg er ikke færdig med at lede efter ressourcer. Up there. Look. Yeesh. Jeg ved, at vi skal derop, men jeg vil ikke derop endnu. Igen, det der ligner ikke et sted, vi har lyst til at gå op. Der er ikke mere fremad, men der var den dør om bagved her. Jeg brugte det lige. Jeg brugte det i min kniv. Igen, det er... Oh, yes! Så alle de her ting. Og så ser det ikke ud til, at der er mere handel. Ja, sure. Lad mig tage den flaske med bare. Hvorfor ikke? Hvis jeg kan bruge den til at lokke nogle zombier væk, så lad mig da gøre det. Okay. Jeg er rolig nu. Jeg skulle lige til at sige det. Fanden lige noget ammo, det er faktisk meget vigtigt. Måske burde jeg hele. Jeg har selvfølgelig ikke et med kit. Vi laver et. Come on, Ellie. All right, kid, you're up. Come on. You got it. Hvem er jeg glemt det? Det er ikke escape for at gå tilbage. Come on, big guy. Let's go. Men hvis det er ligesom en flagmus, så burde det her jo ikke skjule os. Den burde kunne høre os. Høre os. Og det er derfor, jeg har flasker.
over the scaffolding. Und jeg skal have den her med mig. Vil du høre det intet? Hvor dræber vi den ikke bare? Hell, are you okay? Other than shitting my pants, I'm fine. Let's go. The stairwell's blocked. Should we go back up? Skubber bare. Lad trækker. Det kan man også gøre. Det larmer så utrolig meget det her. Come on. Crazy. Just don't look down. Are you serious? Yeah, Ellie, gør det nu bare. When your old platform's exposed to weather and body, what could possibly go wrong? Intet. Ved ikke om der lige måske det var en kasse der kunne åbnes. Come on, det er helt fint det her. Okay. We got a way through. Hvorfor kan jeg samle den her op? Altså ikke at klare et melee-våben er det bedre end ingenting. Stay with the girl. Revolver. Skidt våben. Kører de på samme ammo, eller hvad? Eller hvad? Jeg tænker, jeg prøver revolveren nu. Det ser ikke ud til, at de kører på samme ammo. Skal jeg huske på, og nu bygger du bare om. Burde det ikke være så svært? Ah. Jeg er utrolig ringe til det her spiller. Hvor skal vi hen? Jeg dør nu. Ja. Dø langsomt. Dø stille. Du må bare stille. Den klikker lige deroppe. Oh, ammo. Der vi snigmyrder alle zombierne langsomt. Dropper ammo. Perfekt. Ah, for helvede. Det er murstenene.
Sværger, den plejede da. Jeg samlede ikke murstenen op. Åbenbart ikke. Get out of here. Jeg ved det. Så hvor skal vi hen? Jeg tror aldrig, jeg tjekkede det her rum, fordi jeg bare ikke kunne komme herind. Flaske? Sure. Jeg mener, at jeg har fuldt liv. Hvorfor kan jeg ikke bare tage den med mig alligevel? Jeg kan spise den senere. God damn it. Ja. Men igen, hvor skal vi hen? Heroppe eller hvad? Vi skal opad. Hit. Kom så, træk. Test, go. Skal jeg holde den, eller hvad? Will this work? Give me a hand, Ellen. Og så kravler jeg bare henover. Det er nemt. Se? Doing all right? Ja, giv mig alle de her ting. Jeg har fuldt liv igen. Jeg har stadig fuldt liv. Måske skulle jeg ikke have brugt det der medkit, jeg havde. Yeah, let's get to it. We get through here. Watch your back. Down we go. Ja, men jeg ved, jeg er stadig ikke helt sikker på, hvor vi skal hen. Jeg går bare og håber på den rigtige vej. Men igen, hvis jeg kender Naughty Dog, de laver ikke rigtig store open world spil. Det er mere lineære spil, de laver. Så jeg burde ikke være bekymret for, at jeg går en vej, som leder til intet. Fordi sådan er der spilvej ikke. Stadig, der kan være secrets og armor og sådan noget, jeg kan misse. Det skal man jo også tænke på. Så... Noget siger mig, at det er den der vej, jeg skal. Ikke det gule tape der. Men det sagde mig bare noget. Ikke falde sammen. Super. Vil det ikke bare være nemmere at gå ned og rundt? Skal jeg og over? Jeg skal have de her ting. Sådan der. Så nu kan jeg vel bare... Okay, tilbage. Jeg kan ikke bare hoppe ned. Alt for langt. Altså, hvad tænker jeg jo på? Jeg har snart råd til at opgradere noget herinde, hva'? Jeg har 20 lytteafstand. Den bliver dobblet. Det kunne vel være godt, tænker jeg. Jeg tænker, at måske ved våbenslinger også være en af de bedste at tage. Jeg tænker, jeg tager max, en gang max health, en gang våbenslinger. Så forkert knap. Så max health og slinger igen. Og så tænker jeg, at jeg tager lyttehastighed. Jeg tænker, det vil være de bedste opgraderinger at tage til at starte med. Tess, down here. Giv mig alle de ting der. De giver mig så mange ting. Hvornår får jeg et sted at opgradere ting? Jeg tror, de har givet mig nok ressourcer. Ja, en Molotov cocktail. Sådan der. Det der burde vel bare være ting til at kunne lave en, ja.
Og siger mig, at jeg får brug for, to. Tænker mig lige at lave en ekstra. Oder. Det er et kort, det her. Det er et kort. Mød det andet ildfluehold ved parlamentbygningen. Ja. De leder efter en pige. 60-14 rødt hår. Det lyder som Ellie. Ellie 61, jeg synes. They're not our guys. Ja, 61 måske, sådan der omkring. Så vi skal igennem der, eller hvad? Men der var noget her om mig. Der var den her. Hvis der altså var noget. Der var ikke noget. Okay, det var mig, der sagde syne, og jeg synes, at lige jeg kunne gå ned dengang. Lige meget. Chokoladebar. Hit. Sådan kan man gøre. Okay, det vidste jeg faktisk ikke. Den skal jeg, det træk skal jeg huske på. Over there, Sam. Shit. God, almost out. Okay, Joel, you take point. I'll watch the room. Ellie, no matter what, you stay right on his heels. Sure. You stay sharp. I got it. Nej, jeg har den ikke. Nej, jeg skal lige have det der herinde først. Hvor er de henne? Okay, det virkede ikke. Du kan ikke snigmyrde den klikker uden en dolk. Det er faktisk et godt tip. Har jeg en kniv? Jeg har det. Jeg burde have to. Måske burde jeg dræbe klikkeren, da. Åh ja, der er så mange af dem, da. Okay, jeg tror, jeg har en tanke. Jeg smider en flaske. Alle løber derhen, så smider jeg nogle molotovs. Easy! Jeg ved ikke, om to var nødvendigt, men det dræbte dem i hvert fald, så jeg klager ikke i hvert fald. Hvor hvis ham her havde vist noget ammo på sig? Nej, det havde han ikke. Men var det det? Var det dem alle, jeg fik dræbt? Åh, der var helt... Åh, jeg skal bruge en kode. Derek i boghandleren lader os bruge hans pengeskab. Læg mine ting derind, når du lukker i aften. 3-43-78. Så må vi se, om jeg kan huske. Hvorfor gemmer jeg stadig? Derfor. Boghandlen skulle jeg hen til.
Helt stille. Lige for en sikkerheds skyld. Jeg ved ikke, kan jeg se en der? Hvad er det for noget aim assist? Jeg har ikke brug for det. Beretning, vennerhundene. Åh, tak. Okay, hvad er det her boghandleren, vi var i, eller hvad? Giv mig alle tingene. Er det her ikke en boghandel? Det var et pengeskab jo lige der. Sådan der. 3, 43, 78. Oh, yes. 50 reservedele. Det er de ting, jeg får, før jeg overhovedet kommer hen og kunne opgradere min våben. Der er en chokoladebar, den kan jeg tage, hvis jeg mister noget liv her om lidt. Det kan jeg måske gøre, var det ikke? Almost out of this, come on. Jeg vil lige sige, at mindst der var en her om foran. Og det var der. Jeg har fuld liv. Lige ved sådan her. Åh, den klikker, lader jeg lige mærke til. Hvad er det for et kæmpe X med tip dernede? Jeg har ikke brug for det. Gider du lige gå væk? Jeg tror godt, jeg har en tanke om, hvor jeg skal hen. Jeg behøver ikke din hjælp. Hvis jeg vidste ikke tjekket grundigt herinde i midten, om der er ting. De løber alle sammen nu. Jeg går ud fra, det betyder, at vi har dræbt dem alle. Jeg kan få fat i hende. Ja. Sådan der. Gider det der X der godt lige gå væk? Og nu blinker der, der var lyd af mig endda. Jeg bare ser, om jeg overser. Jeg bare tjekker, om jeg har set det hele. Går ud, det ser det ud til, jeg har. Godt så, nu kan jeg fortsætte. Jeg nægter at trykke på det X der. Jeg gør det ikke. Skal ikke få den satisfaction. Det er simpelt. Vi skal op her. Get up here. Jeg efterlader dem. Efterlader dem. Holy shit. We
actually made it. Det ved det. Takket være mine geniale idéer. Jeg tror, det var at dræbe de der 3-4 klikkers i starten med en molotov. Jeg tror det var den bedste beslutning. Jeg ved det. Nej, det skills. Og det ved vi, fordi jeg døde allerede 2 gange. Så det er ikke bare held. Where are we going, Tess? Capitol building's in this direction. Den vej. Hvad er der her om så? Intet åbenbart. God damn you, Naughty Dog, for at lave sådan nogle steder der. Mine uncharted instinkter, de kigger bare ind og tænker, jeg tænker, der er en treasure deromme. Nope. Nope. Shit, runners! Ellie, stay back! Kommer de? Ja, det gør de. De er så meget hurtigt der. Bare lige stak hovedet ind ad døren der, vil jeg sige. More like the ones that bit me. They still have their faces. They're recently infected. Those soldiers must have just turned. Which means there's more in the area. We gotta go. Yay, hvor meget min anden pistol, hvordan var det, jeg skiftede igen? Rigtig, jeg har den lyttefunktion, jeg burde bruge den. Hvordan skiftede jeg våben? Nej, se, 19 skud. Tænker lige hurtigt at skifte over, bare lige et kort øjeblik. Okay, så hvor ville vi skulle bruge den henne? Hvor skal vi bruge den her? Jeg går ud fra det uden for et sted. Og det er derfor, der er det her kæmpe hul i væggen. Ah, det er over hegnet der, eller hvad? Over hvilken et af stederne? Jeg går ud fra den her over. Climb on up. Der er noget herinde. Der er noget herinde. Og en seddel og et bat, det er vel altid noget. Sikkerhedspamflet. Centerne for sygdomskontrol har udviklet denne pamflet om hjerneinfektion CHI for at skabe øget opmærksomhed omkring infektionen og om hvordan man undgår denne. Baggrund. Svampen eller sexsvampen er en parasit, der kan overtage verdens hjernefunktioner og ændre dens adfærd. Indtil for nylig er det kun insekter og visse leddyr, der er blevet påvirket af den. En ny art er dukket op, der kan bruge mennesker som værter. Ja, ja. Der er 2 kendte måder at få CHI på. Ved ind under de spore, som udsender dem, eller ved kontakt med kropsvæske fra en person, der har den. Som regel ved at blive bit, eller hvis de bare spytter dig i munden, eller et eller andet, alt muligt. Hvordan end deres kropvæsker kan komme ind i din krop på. Inkubation. Efter de første infektioner rejser parasitten til verdens hjerne i løbet af 1-2 dage. Inkubationen er overstået, når det har overtaget alle verdens væsentlige kropsfunktioner, fase 1. Symptomer. Patienter med fase 1 udviser aggression og voldelig adfærd og slår ud efter alle omkring dem. Men tid trænger svampen igennem verdens væv, så den også kan udsende luftbårne sporer. Ja, der er ingen vaccine mod CHI eller noget kendt, eller nogen kendt behandling, der forlænger perioden. Ja, ja.
Kan diagnosteres med en blodprøve eller et mikroskopisk billede. Dannelsestest som regel af øret. Inden for få minutter efter at blive smittet, vil testen være positiv. Ja. Jeg har lige mærke til noget der. Jeg kan trykke pil tilbage, eller sådan, ikke pil tilbage, for at snakke om. Jeg kan trykke højre museklik for at gå tilbage af, ligesom i Resident Evil-spillene. Det vidste jeg faktisk ikke, jeg kunne. Jeg troede, jeg skulle trykke op og trykke backspace for det. Det er meget nemmere, det her nu, så. Maybe we can cut through here. Cut through, måske. Jeg ved det ikke. Det må du bestemme mig. Jeg har hørt det. Double time, det larmer mere. Jeg synes, vi skal komme væk. Hvis de slår længe nok på den, så skal de på et eller andet tidspunkt komme igennem der. Tænd lygte, please. Okay. How do we get out of this place? Let's find out. Workbench. Okay, lad mig lige. Thinks you're immune? Well, that's what she believes. Well, how were you bitten? I mean, you must have been somewhere you shouldn't to find an infected in the zone. Yeah. I'd sneak out. I was in this military boarding school. You'd sneak out? You know. Explore the city. I was in the mall when I ran into infected. That place is completely off limits. How the hell? Ikke lige der, vi var inde. I had my ways. Anyways, one of those what you guys call runners bit me, and that was that. I see. Were you with I me? I see. Yeah. You were bitten? No. I went to her for help afterwards. Nej. Ikke den knap. Okay, lad os bruge workbenchen. Jeg har hørt dem snakke længe nok. Donner vi... Åh, lys. Hvad fanden er det der for en pistol? Nå, det er min holster, eller hvad? Kræver værktøj niveau 1. Hvad betyder det? Okay, vi har den her pistol. Håndvåben med kort rækkevidde, høj skudrate og moderat præcision. Der er moderat skade, men langsommere med lader. Jeg starter med at opgradere den her. Du kan lade dit våben hurtigere, skud hastighed, affyre hurtigere. Der kan være flere skud i. Så jeg kan ikke opgradere skade, eller hvad? Jeg må lige se, hvad vil den her opgradering være? Lade hastighed, skud hastighed. Det er en revolver. Ladehastighed vil være godt. Men det vil være bedre ikke at skulle lade overhovedet. Så hvad jeg tænker, det her nok vil være den pistol, jeg helst vil bruge. Nu skal jeg se en animation for hver opgradering, jeg laver. Nu forstår jeg bedre, hvad de mener med fremstillingshastighed. At få den op, og jeg skal kræve ting for resten af opgraderingerne. Lige før jeg giver dem bare en af hver, så. Og så på et eller andet tidspunkt, så får jeg vel nok de der... tange, hvad end det der det er. Så. Og så den her. Kan jeg opgradere? Kan jeg give den en opgradering? Ladehastighed. Det vil også være det bedste at give den, tænker jeg. Sådan der. Og det er kun 5% ladehastighed. Jeg kan altså, det er bedre end ingenting. Så når jeg får... Vent lidt. Værktøjsniveau 1.
Betyder det der, at jeg skal have niveau 1, eller hvad? Eller at jeg skal have en af dem? Det der, det der, præcis det samme symbol som det der. Ja, det er det. Værktøjsniveau 1. Er det en opgradering? Jeg tror sgu da. Ja, det er. Ja, hvorfor kan du ikke lyset være tændt? Jeg vil gerne have lys. Er det en af opgraderingerne herinde? Nej, det her, det er hastighed. Det er hastighed om at... Men igen, det kunne være godt. Jeg tænker, de andre vil hjælpe mig bedre, men gør det hurtigere. Det er vel bedre. Jeg tænker nok, hellere jeg vil have de andre ting først. Måske vil jeg tage den før helbredshastighed, men... Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad der er bedst. Uanset hvad, på et eller andet tidspunkt skal jeg nok finde ud af, hvordan jeg får... mit fremstillingshastighed op. Og så derefter kan jeg opgradere min våben yderligere. Revolverarmor. Hvorfor kan jeg ikke bare tage revolveren med mig? Så hvilken dør vil jeg igennem? Please ikke start en cutscene og åbner en af dem. Der ligner det sted, jeg vil hen. Jeg kunne måske også ligne et sted. Jeg ved ikke, hvor jeg vil hen. En halv saks. Eller klinge, som de kalder dem. Okay, de er derfor til samme rum. Perfekt. Jeg har fuld saks! Det betyder en ting. Jeg skal lave noget, der kræver en saks. Jeg laver en kniv til. Og så tager jeg saksen med mig. Fordi hvorfor efterlade ressourcer, når du kan fremstille noget, og så bruge dem? Jamen, så selv tænker jeg. Hellere spilde ressourcer ved at lave ting, end at spilde ressourcer ved at ikke at tage dem med. Ow, shit! Sorry, that was me. Tess. Sorry. Jeg hørte ikke engang lige. Der var ikke engang nogen lyd for, at den gik i stykker. Hvorfor siger du undskyld? Okay, det var hjulene. Nu ser det lige en symbol for sådan en kvart af et eller andet. Men åbenbart ikke. Så op her, og så shimmy over, eller hvad? Jeg tænkte også på at gøre det der, men... Ellie, hvad var det, vi lige sagde til dig? Hvad er det her? En halskæde. Og en achievement, ja ja. Jeg er virkelig hele vejen over for at springe ned. Hvorfor kunne jeg ikke bare springe ned halvvejs? Okay, Ellie, kom nu. Følg med for filerne. Hvorfor siger du shit? Some of these things are hundreds of years old. Really? Ja, sakse. Åbn den nu. Det der ligner den vej, vi skal. Jeg føler, det er Naughty Dog. Jeg føler, med et museum her, der må være reference til Uncharted et eller andet sted. Jeg ved ikke hvorfor. Føler... bare, at der vil være et eller andet. Men det er alt for mørkt, at jeg kan se det. Men jeg tror, hvis der var på et eller andet tidspunkt i developmenten, der var det meningen, at Uncharted og Last of Us skulle foregå i samme univers. Men så kom Uncharted 4 og ødelagde det. For Uncharted 3 foregik i 2011. Apokalypsen her gik i gang i 2013. Men eftersom Uncharted 4 foregår i 2016, så passer det ikke sammen. Men inden Uncharted 4, der lignede det i hvert fald, de foregik på samme tidspunkt. Jeg føler, at jeg spille det lidt højt. Måske skal jeg lige skrue lidt længere ned for det. Så hvad var det, jeg skulle nu? Ud fra den her vej rundt.
Do it, Cap. Do it, Captain Avery. Fuck. Og så misser alle mine skud, hvad er det her? Løb! Åh, hvad? Ikke vil... hvad jeg ikke vil give, for jeg havde sådan nogle der før hen. Jeg skal have dem begge sammen. Du brænder, du dør! Sådan der. Det kunne have gået meget bedre. Hvad var det for den potato aim, jeg havde i starten der? Måske burde jeg købe... Måske burde jeg starte med våbenslinger, før jeg tager max health. Våbensveje. Se, halvdelen af det forsvinder. Halvdelen af det forsvinder. Kunne være godt at sige, nej, lytter også, så er jeg nødt til at bruge det, ja. Hvad var det? Var det Q? Det er Q. Nødt til at huske, at jeg har de ting. Okay, så hvor blev Tess og Ellie af? Ja, det er bare at åbne døren derinde. Tess. Tess. Shit. Det var lige her, hvor de gik ind. Det var der, hvor det faldt sammen, og at jeg ikke kunne komme hen til dem så. Ja, okay. Lad os lige holde en regroup, fordi jeg er oppe på der, hvor jeg gerne vil slutte det afsnit snart. Men jeg vil helst ikke gøre det, når jeg er alene. Kan det være det andet? Der er en bagdør herinde. Det er indtil der. Der er indtil et lille storage room her. Giv mig det hele, giv mig det hele! Åh, men jeg fandt piller. Hvor mange piller fik jeg? Jeg kan snart få våbenslinger op. Nu kan jeg få helbredstid op. Når vi snakker om helbredstid... Er der en automat, jeg kan knuse? Har du noget herinde? Nej, pis! Jeg kunne godt lige have brugt en candy bar. Det kunne have været rart, okay. Og filen blev de to tøser af. Måske burde jeg ikke løbe rundt. Jeg tror, det larmer meget, det her. Okay. Okay. Man kan ødelægge dem. Måske er der en eller anden achievement for at ødelægge alle mantrene. Jeg håber, det er lyden af nogen, der slåsser det der. Ja. Jeg håber på, at jeg kunne snigattacke ham der. Hvor er Ellie? Bad vi hende ikke lige om at løbe? Begynd da, ammo. Oh, hun har en health bar. Shit. Ej, jeg missede. Fuck. Ah.
Loot, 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 loot. Og vi er ikke færdige. Jeg skal hele. Jeg skal hele. Au. Okay, det er enkelt, hvordan jeg løser det her. Jeg skal sigte bedre bare. Ja, når vi snakker om close. Jeg kan bare højklik. Eller mellemrum. Er det i menuen eller herude? Nej, det er inde i menuen, så holder jeg. Samtale. How are you holding up? Solen er oppe. Just a bit winded. Look this way. This will get us to the roof. Ja, op. Er det en joke? What about you, kid? You okay? Define okay. Are you still breathing? Do small panic breaths count? Yeah. They count. Right. I'm okay. Okay, er der ting herinde? Inden vi lige hopper udenfor, er der ting? Okay, nej, der var intet derinde. Og vi skal nu udenfor og op på taget. Men jeg tænker, vi venter med det til næste afsnit først. Tak fordi I så med alle sammen. Hvis du kan lide videoen, så giv en gerne like. Og hvis der er flere af de videoer, jeg laver, så giv endelig subscribe. Og så vil jeg se jer i næste afsnit af The Last of Us, eller hvad end vi laver. Hej hej!